Hvor længe har du været vegetar? Jeg tror, det var siden børnehaveklassen eller sådan noget. Okay. Er det fedt at være vegetar? Det ved jeg ikke. Og får du noget ud af det? Jeg ved ikke, om jeg får noget ud af det, men... Koster det flere penge at være vegetar, end ikke at være det? Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, det koster mere, eller er dyrere eller noget. Hvad? Har du været et sted, hvor at der kun blev serveret kød? Ja, det har jeg. Hvad gjorde du så? Tror jeg købte noget mad et andet sted. Fandt et eller andet sted. Fedt.